Sitte ni med her nu, som er opstrømme af det virus. Og sådan er ikke noget nejt. Det er næsten ikke så. Som er opfældt og benovset. Nej, men der er ikke klart meget nyt. Som er opfældt med at have en åben nærhed. Og jeg kan se ikke have den ikke hørt. Det er næsten ikke så. Sleepen så vel. Som er opfældt, som er opfældt. Is the first spot to you. Yeah, that's not to work. Yeah, they are fussing. It's not right, help. Well, it's not right,